Bære. Du skal have med! Psykopat! En eller anden! Nøj, hvor er du nederen! Livestream highlight. Go! For sig. Du er ikke fedt. Get shit! Hold din kæft. Nej. Sådan der. GG, guys. Hvad er det, jeg er? Jeg er fandme ikke nær, han er. Twerk. Nej. Jeg tog svar nu. Højlæsse. Nej. Adkoppen, prøv adkoppen. Kan man spise adkoppen? Gør du meget? Ikke. Kan man ikke? Højlæsse. Ja! You fell into my trap of doom. Krabber. Sara Ekelund, skal du have en p***? Eftersom at du nu er manden i forholdet. Hvis jeg siger, voks bliver stor og eksploderer, hvad tænker I så derude på streamen? Okay, godt så, det er kun mig, der er pervers. Tak. Ding dong. Det er du godt lade være med det der. Lille hul. Jamen, det er lige den der. Okay, fint, jeg er så godt. Yes! Hvad sker der? Hvor er jeg bare chokket det her? Vi skal i gang med at lave vores super... Fuck dig, puberhater. Hej Lasse. Er det underligt at være en pige på 14 og være 178 centimeter? Ja. Altså nu vil jeg ikke selv sige, at der er en pige. Det er sikkert andre, der vil gøre for mig. Altså hvis jeg mødte en 14-årig tyrkisk, der var lige så høj som mig, vil jeg fandme blive bange. Altså, der er andet galt i det. Det er mere sådan noget smag og behag. Når der er, du endelig finder en fyr, så vil han elske for den, som der er, du nogle gange er. Men nu vil jeg sgu indtale at være hudløs ærlig, og så vil jeg sige, at der er... LAVE! Døde du? Nej. Og så er tæt på. Fanden pik med tæt på. Kan du ikke lige komme herop, Lasse? Nej. Det er lidt noget pis. Jeg er lige i gang med noget, så kommer jeg straks. Ej, hvor et dårligt, mand. Baghold. Yes! Det er fandme high five, det der. Og han har mad. Har du mad? Giv mig noget. Ja, det er lidt der. Tak, Lasse. Men det absolut sjoveste ved ham, det er, at nu hvor han snakker som en baby. Thank you.